Ja, men hej alle sammen. Jeg vil bare lige sige, at jeg skal reklamere for 2 ting nu i dag. For det første, så kan I se, at jeg har fået min eget teater. Og for det andet, så husk #smileyface. Fordi det er altså bare pisse sejt. Nu skal Kasper lige lukke her. Og så siger jeg simpelthen bare, ses. Robin! Det var sgu det for i dag. Det var Batman. Og ja, jeg skulle sådan set bare lige sige det til jer. Tak for det. Husk ikke at subscribe. Husk ikke at like. Husk ikke at se. Bare ses!